Start nummer 17, Eva Grav Pedersen, og start nummer 18, Erik Biler, bliver så også klar på banen. Foregående rytter smittede første fase i 4 fejl i tiden 48,95. Vi har fået næste rytter på banen. Det er start nummer 17, Eva Grav Pedersen og Gandalf Ask. Start nummer 18, Erik Biler, og start nummer 19, Emma Skov Jensen, bedes holde sig klar på banen.